I dag i Snevneværelset, der skal vi... vi har svaret os alt. Cirka 2500 kørsler, der er blevet leveret over de sidste 3-4 døgn. Og det afføder selvfølgelig en masse rettelser. Især i starten af sæsonen er der nøgleproblemer. Der er problemer med kort. Der er nogle små ting, hvor det ikke er aftalt med kunden. Der er en masse ting, vi lige skal rette til. Og det er det, vi gennemgår i dag, sådan set fra en ende af. William har under skarp oplæring, fordi vi kan godt se, at vi skal have så mange på som muligt til at løse de her opgaver her, for at kunne levere en god kundeservice i sidste ende ud til de her søde kunder, vi har. Og vi er rundet næsten. Er vi rundet 1400? Så er det Williams skyld. Nej, men vi er på 1400 lige på nuværende tidspunkt, tror jeg. Så kan vi lige følge med i løbet af dagen. Det, jeg gerne vil have, vi tjekker her, det er, at han ikke bliver ringet til mere. Fra Henning Emil i hvert fald. Ja. Vi tjekker lige, at han er helt lukket ned 360. Luk lort ned, skriver min e-mail. Vi har noteret på sagen, at vi mangler en nøgle, og det får du en kopi om, vi har gjort. Det er derfor, du får disse e-mails. Dem kan du altid fravælge, hvis du ikke vil have dem. Sletter du selvfølgelig e-mailadressen, tror jeg ret, så får han ikke nogen e-mails mere. Der er jo nogle kunder, der ikke vil have det. Så vi kan sådan set godt færdigbehandle. Fra kundens side af. Altså, så mangler din underleverandør eller din drift. Det er så sekundært, ikke? Og så er du i hvert fald afslutter ham, så han får et svar. Det René også siger til dig, når du kontakter ham, det er, at han sandsynligvis gerne vil have en salgbeholder op og stå et eller andet sted. Det tager vi så herfra. Der er port der, og der er port der, som vi skal have nøgle til for at komme ind bagved. Ikke? Generelt god kundeservice. Lige siger, at folk kan ringe til os. Vi kan ikke sige det nok gange. Og det er de der piger, der sidder og ringer ud nu nede for Blumensort, det er også det, de siger til dem. Altså, vi vil generelt gerne have noget mere dialog i gang med vores kunder. Ikke? Yep. Så lad os bare opfordre til det. Done deal. Så er der sms'er, og den der. Det er to, der skal fixes. Det fungerer rigtig godt med sms'er her, unge mand. Det er godt. Det er kørt. Tror jeg. Jeg har i hvert fald skrevet til nogen, jeg ikke har skrevet til før, fandt jeg ud af. Så ringede de jo fra øst og vest i Jylland. Hvad mener du med det der sms'er, unge mand? Jeg mener, at vi skal salt. Ja, okay, vi har noteret den som ikke værende aktiv nemmer. Du har fået den her reklamations-e-mail fra os af. Kan du finde den? Der, den er opsat korrekt. Hvad for en adresse? Jeg har en, der hedder Henning Emil, der sender ud til dig. Det er ham, der lige har tid, hvis det skal være meget rimelig hurtigt. Det vil sige, du går ind og godkender den. Bum, så er perioden lukket. Næste periode. Så er vi sikre på, at vi ikke kan lave døgnbetalinger. Prøv lige et øjeblik. Den måde, jeg gerne vil have det her, det er, at du ikke skaber en opgave mere til dig selv. Så du beder ham om at sørge for det, at der er styr på det. Han behøver ikke give os besked om det. Han skal bare sørge for, at der er styr på det. Det vil sige, du skal ikke afvente noget fra ham, du skal sende videre. Du skal bare sige, det skal han sørge for, at der er styr på, og så er vi glade. Ikke? En god besked at give sådan. Det er bøvl for dem. Ikke? Det du skal tænke på. Det er jo ikke deres folk, der sidder ikke på kontor. På en computer sidder og skriver e-mails til os hele tiden. De er så ude og lave noget. Ikke? Hvis du beder dem om at sende dig en e-mail, så får du aldrig beskeden, og så får du den ikke videre. Så sidder du der med en opgave uafsluttet. Ikke? Er det fint, jeg sidder her og kører igennem med dig, eller hvad? Ja. Godt. Der er fuld tryk på, og lige kort status. Jeg har talt med Lars Varmer Rullegræs om at få nogle saltbeholdere op ude hos en kunde og få fyldt noget salt i. Det er noget, vi gør der, hvor det giver mening at sætte de her saltbeholdere op. Det er typisk for, at kunden kan løse det problem selv de tider, hvor vi ikke lige er der. Det kan være særligt udsatte steder, pladser, hvor der er trapper osv., som skal have noget ekstra kærlighed, så at sige. Hvad er der mere? Så er der kortmateriale, der mangler at blive opdateret, som vi lige sidder og opdaterer også samtidig med. En helt masse ting. Så er der en plads, Rasmus har fået nu. En ny plads i Farum. En stor ejendom. Og han kører også lige ud og kigger på den, og får ordentligt styr på den, så vi kan køre den rigtigt fremadrettet. Og der har vi også rettet kort i den forbindelse. Alle de her byggepladser, vi har, de ændrer jo også sådan entreprenør fra tid til anden. Og det her bøvl med lige at få konstateret, hvilken kunde det er, vi rent faktisk snakker med. Den fik vi løst. Fandt ud af, at det ikke var Sikke Jensen, der var ligesom ansvarlig mere. Det var en ny entreprenør. Så nu har jeg lige sendt en e-mail til Henning Emil om, han skal gå og hente den her nøgle her, så vi kan få adgang til pladsen. Det er ultimativt det vigtigste i sidste ende, det er, at vi har adgang til de her pladser for at kunne løse vores opgave. Det her, det er ejendommen. Det der er ejendommen. Den matrikel der. Super, så er det hele den matrikel der. Og så er der parkeringspladsen dernede, skal vi have med. Og indkørsel og udkørsel, ikke? Nej, jeg har lige på sager selv. Det er jo godt virke som et call tracking nummer. Vi har kun call tracking sat op på selve annoncerne. Unicorn har accepteret Hillerød og Holbæk. Så er der Amager Strandvej. Han har accepteret. Jeg har ikke sendt den over i driften, den skubber. Jeg gør det lige igen. Og Philip, han har skrevet en e-mail, den kommer længere nu. Der mangler en adresse. Jeg har styr på, at jeg har talt med Maria. Jeg vil ikke salte på dem. Det er Amager Strandvej. Men der er ikke blevet salt. Så for gade for snevagten. Adgang til byggepladsen derude og diverse andre ting og sager. Kan du ikke ringe til mig? Nå, jeg skal lige have afsluttet dig. Jeg har pisse travlt. Du har to pladser, du skal hæve priser. Er det sandt? Hold kæft, mand. Skal jeg til at regne?
Kan du ikke bare sige et tal? Er det 200 for en saltning, eller 225, eller hvad? 225 og 300 for en sne. Kan du holde den på det? 325 for en sne. På dem begge to. Du viser Mie, hvordan man opretter kunder i Snillergen. Der ligger på sætter inden, du skal oprettes. Sådan så Mie lærer at oprette en kunde i Snillergen. Hvor jeg sætter slutpriser det der fisk der. Ikke hvor sådan en fuld drift, men hvor hun gør den klar til mig. Det må du godt lige lære Mie. Når vi trykker opret, så går vi ind igen, så kan vi se det. Okay. Indtil videre, er der noget andet, jeg skal prøve på her, så vi siger opret kontakt? Men nej. Prøv at gå ind på kontakter. Du så siger ud i kunder herude. Så er det højst sandsynligt oprettet på et andet kundenavn. Eller kundenavn. Som I måske kan fornemme, så er der selvfølgelig travlt på kontoret. Og noget af det her, at vi har travlt, modarbejder jeg jo med, at for eksempel skal Mie lære at oprette kunder nu. Sådan som vi flere, der kan arbejde ind over de her opgaver, hvor vi bliver presset på. Og når vi bliver presset lige nu af underskrifter, så er det noget, vi skal have løst. En ting er, at vi kan køre, skal lære driften op sådan rimelig hurtigt fra dag til dag. Der er hele tiden en masse rettelser, der er rigtig meget, der lige skal fixes, hvis der nu kommer snevejr i morgen. Det ser først ud, som om det kommer næste uge. Og derfor er det vigtigt at få uddelegeret det her arbejde her, så der er flere og flere mennesker, der går på, og Henning Emil skal komme mere ind på salget. Han skal begynde at tage kunderne tidligere processer, han har gjort tidligere, det vil sige, at vi får også justeret salgsprocessen til løbende dag til dag. Så en stor fordel med at have nogle procedurer for, hvordan han arbejder, det er også, at man kan ændre i dem og sørge for, at det kan blive overlappet, sådan så vi på en eller anden måde får leveret noget service derude. Men ikke desto mindre, så er det det samme cirkus hvert år, at der er en masse mennesker, der henvender sig efter en periode med frostvær i hvert fald, så man skal have nogle tilbud, og så skriver de under, og så skal vi sætte drift. I lørdag aften, der sendte jeg en e-mail til bestyrelsen og alle medarbejderne på kontoret, nu er vi nået vores salgsmål. Så med 1384 pladser inden lørdag aften, der havde vi nået det salgsmål, jeg har lavet. Og det var nysalg for 7,2 millioner, så det er det, vi vækstede med de forgangne 10 måneder. Og dagens tal i dag er 1409 pladser, så på tre arbejdsdage, eller tre dage inklusive lørdags, er der kommet yderligere knap 20 pladser til. Så det går altså rigtig stærkt disse dage. Og der er nye sager på vej i pipeline. Så der er tryk på. Så er vi nået til vejs inde denne dags afsnit. Der er tryk på kontoret. Hvis der er nogle spørgsmål til de enkelte processer, jeg har i gang i, så er det bare at skyde løs. Men alt i alt, der går det rigtig godt. Det går væsentligt bedre, end jeg havde regnet med. Forstået på den måde, der kommer væsentligt flere kunder, end jeg måske lige havde set mig i sigte. Og driften har faktisk også performet rigtig, rigtig, rigtig godt. Og enkelte rettelser her og der. Men ikke noget, vi bliver hugget hovedet af rundt omkring. Det, vi forbereder nu, det er et snevejr. En ting er, at vi kan levere noget saltning ude i praksis, når det er nødvendigt. En anden ting er, at vi skal kunne levere, når det sner. Og det er vores absolut store fokuspunkt. Og så laver vi rigtig meget kundeservice lige nu. Jeg har fuld fokus på, at kundeservicen spiller i år. Så eksternt, der sidder Blumensvors Business Office og ringer alle kunder igennem. Og der er så 650, de skal igennem lige de her dage. Og det kører sådan på det andet kontor her. Der sidder fire medarbejdere og ringer ud lige nu. Så stay tuned næste afsnit, så kan vi forhåbentlig få lidt mere vinter på tapetet.